Nej, videoen splitter efter 15 minutter. Det er noget at gøre med filsystemet på Windows. Det splitter efter 4 GB. Windows kan ikke håndtere filer større end 4 GB på harddisken. Det er så 15 minutter. 15 minutter og 20 sekunder på min. Så det der videokamera. Og på min JVC er det 20 minutter og 20 sekunder cirka. På mit gamle Canon, jeg har optaget, fandt det så 24 minutter. Ved du hvad, det er allerede for sent. Og suppen er allerede sådan næsten kogt op, som jeg har skruet ned. Det bliver bare så i to dage, så... Yes, lad nu flyttet. Det koger, småkoger, som jeg har lavet her. Nå, man kan bedre se, når jeg koger. Nej, når jeg koger, når jeg skræller. Fordi jeg er kiteholdet, så man kan bedre se, ellers står jeg og dækker for mine hånd. Så jeg tror, man kan se rimelig meget. Jeg tror faktisk også, man kan se mit ansigt. Det kan jeg lige finde ud af. Jeg ryster mig også bare sådan lidt henad her. Så. Nu er det jo lige meget. Nu er videoen splittet. Men vi skulle få det hele i vand og bouillonterning, salt, olie. Pølse mangler bare de der gulerødder her. Jeg tror, at sådan nogle pølser her, det vil være rigtig godt. Det skulle så bare have været en oksebouillonterning, men jeg åbner jo bare en pakke ad gangen, så bliver det... Det bliver så bare hønsebouillon indtil den er tom. Jeg har 50, jeg har et par 40 bouillonterninger nu. Jeg har to pakker med 18 i, så... Jeg skal også lige tjekke, men jeg tror, de holder sig fint. Jeg har købt dem i april. Vi er jo i februar måned, der er så ikke lang tid til slutningen af april. Det var sidste år, da jeg lavede den der YouTube-channel. Ikke købt noget i 50 dage. Hvor jeg gik rundt 100 dage og ikke købte noget. Jeg brugte ikke en krone i 100 dage næsten. Men så gik jeg jo nok bagefter og shoppede for 30.000 kroner og alle mulige mærkelige ting. Kameraudstyr og campingudstyr. Så det fik jeg ikke sådan sandt meget ud af pengemæssigt i hvert fald. Så stoppede jeg jo med at shoppe. Der er min kassekredit, var jeg minus 17.000 stoppet. Jeg har brugt alle mine kontanter, og så var kassekredit minus 17. Så stoppede jeg. Så stoppede festen. Så nu er min kassekredit, det er minus 28.000. Yes, lad os lige skrue op igen. Men det skal jo nok kunne spises. Så skal vi bare stå og bare lige koge op her, så vil jeg lige rense vasken her. Og pølseskrykker og alt muligt. Ej, jeg tager ikke hul på de der lakridser i aften. Nu må jeg lige gemme dem et par dage. Så hvis jeg bare lige spiser sådan 4-5 stykker lakrids om aftenen hver anden dag, så overlever jeg jo nok hver anden tredje dag. Jeg må bare lade være med at spise en halv pakke. Eller Chris på en aften, det er det, jeg ikke må. Lad os lige få vasket det her op her. Jeg er ude med skraldepose. Der stod tre skraldeposer i mine tre. Så det var meget den dårlige vane, jeg har fået at bare stille mine lange skraldeposer ude i mine tre. Yes. Men nu bliver der så lavet suppe. Det er jo rigtig godt. Jeg skal bare lige koge op. Så får jeg stille på
3,5. Jeg vil lige lade den koge 20 minutter. 20-25 minutter. Men at der har været kog i den, så skruer jeg ned på 2. Så det var der lang tid, den om at koge op igen. Det var lidt mærkeligt. Nu har jeg så været kog i den. Yes. Det har også noget at gøre med mit vindue her. Jeg har kulden, der slår direkte ned på mit komfur. Altså, jeg har ikke en elhed, så jeg har kulde, der slår direkte ned på mit mad. Hvis det er frost og vinter, så kan det faktisk godt være lidt svært. Hvis frosten falder frost ned på min pande. Yes. Hvor er ikke engang endnu. Sorry, det ved jeg ikke. Hvor det vil ikke koge. Det står på 9. Det går nok i løbet af nogle minutter. Klokken er 5:10. Og så kan jeg oprette mapperne på den her. Jeg skal lige huske, at det er så hønse. Yes. Jeg kopierer bare titlen. Yes, Monko Madskole, det er så hønse. Hønsebouillon med pølser. Pølser med stort. Del 1. Men jeg har altså en video før det der. Jeg har også en netto haul 42 kroner. Det skal jeg også lige så. Det her er video 42.80. Uh, 4.280. Vi skal også have lavet map 4.279. Men der er orden på det. Jeg så har jeg nummer på alle mine videoer, så man kan jo simpelthen... Jeg er nok den YouTuber mest for Netto. Yes. Prøver vi pølser og pølser og selvkakris. Sådan der. Mistanke om at koge helt vildt op. Det er nemlig det. Lad os bare skrue ned på 3. Koger det helt vildt op der. Først var det ikke koger, og nu koger det helt vildt. Lad os bare røre i det her. Og lad os få det ned igen her. Luk. Lad os bare være på 3. Så lad os slukke her lyset, og lad os give den 20 minutter. Yes, den er så 22.07. Lad os give den 23 minutter, så kom 22.30. 22.30 er der sup, så vil jeg lige begynde at kopiere det her ud, så har jeg lige fået en pause på 20 minutter. Yes, cut. Men ja, det tror jeg vil virke smage fint. Pølse i mit bouillonsuppe i stedet for
kødboller. Jeg tror, at de pølser, de giver en bedre smag til mit sukkervand. Det finder vi ud af her. Men jeg skal lige have en pause nu på 20 minutter, yes. Og cut.